Hvilken drive-in i Kolding kan servere mig den dyreste burger? Det skal vi altså finde ud af i dag. Der kommer simpelthen ikke til at være nogen regler. Det skal simpelthen bare være dem, som der bestemmer det dyreste. De må proppe 10 skiver ost i, 10 bøffer, en masse salat og sovs. Jeg er ligeglad, det skal bare være den dyreste nogensinde. Vi kører altså ud til McDonald's, Carl's Jr., Burger King, Sunset Boulevard og Lagkagehuset. Og så må vi se, hvem der officielt er den dyreste drive-in i Kolding. Og det skal altså også lige siges, inden vi starter den her video, at Ryan Trey, han har lavet nogenlunde samme video, men den her gang laver vi det i Danmark, så det bliver sjovt. Klokken er 10.30, så lad os egentlig bare komme over til McDonald's som den første for at se, hvor dyr en burger de kan lave mig. Hej, det er en lidt akavet kameravinkel, men vi er på vej til McDonald's nu, og det er sådan set det vigtigste af det, og vi skal altså have noget morgenmad. Det værste er, altså jeg ved ikke helt med de her burger her, vi skal have, om jeg kan spise op, fordi jeg tror, det er virkelig meget mad, altså hvis de bare propper sindssygt mange lag og alt muligt i, så tror jeg, den bliver svær at spise, men det kan også være, at vi bare får en cheeseburger, og de slet ikke gider det her, altså det må vi se. Velkommen til McDonald's, hvad gør for dig? Hej, jeg er i gang med at lave sådan en challenge i Kolding for at se hvem eller hvilken drive-in der kan lave den dyreste burger. Så hvis du har mulighed for det, må du gerne bare lave den aller dyreste burger du kan lave. Altså du må gerne smide alt i, hvad du kan og finde den dyreste, hvis det kan lade sig gøre. Ja, lige der væk, så lige tilbage. Yes. Nu må vi se om man kan. Yes, du kører bare videre til næste vindue. Yes, perfekt. Tak for det. Okay, jeg får simpelthen ikke prisen at vide. Jeg aner ikke, hvad de har lavet. Men nu må vi se, hvad McDonald's de har fundet på. Halløj. Hej. Yes, simpelthen. Tak for det. 200 kroner, venner. Simpelthen for én burger. Det bliver spændende, det her. Det bliver spændende at se, om der er nogen andre restauranter, som der kan gøre det højere end 200 kroner. Hej. Halløj. Kommer du frem til næste vindue? Ja, selvfølgelig. Den tager lidt tid at lave, tror jeg. Altså, en 200 kroners burger, den skal bare smage godt. Det bliver også noget af en morgenmad. Kan I vide, hvor mange kalorier der er i? Jeg tror ikke, det er det sundeste, det her. Åh oh, nej. De løber bare rundt. Ej. Nu fik han bag mig mad. Ej. Jeg kunne godt lige lave min først. Den var klar der. Den var klar der. Ja, det er helt i hården. Tak for det. Hold da op, okay. Den fylder ret meget. Prøv lige at se det her. Det er én burger, den vejer sindssygt meget. Okay, så her der har vi den simpelthen. Der er to burger nede i. Okay. Jeg har fået to burger. Hvad er der her i? Okay, det er simpelthen bare ekstra filet fish, eller hvad skal det så oven i, eller hvad for noget? Oh, okay, her der står der simpelthen, hvad jeg har fået. Jeg har fået en homestyle med syltet rødløg. Ekstra patty, ekstra to bacon, ekstra kajun, ekstra sauce, ekstra mayo, ekstra syltet rødløg, ekstra batavia, ekstra smidt, ekstra for to tasty slices, ekstra to big mac sauce, ekstra to tomater, ekstra to fisk, rødløg, ketchup. Lad os prøve at se. Ej. Okay, prøv lige at se her, hvad vi har fået. Ja, det kan man jo ikke spise. Lad os prøve at smage på den. Det er jo sindssygt, altså. Hvordan kan man få sådan en her? Okay, men det var 200 kroner, og de der ekstra filet fisk i. Jeg kan jo ikke engang. Okay. Det kan man ikke, det her. Ved I hvad, jeg tror? Jeg tror lige, vi kører. Ej, jeg har det hele ned af hagen jo. Vi kører lige tilbage til Geek, og så spiser vi det her. Fordi hold op, den er kæmpe. Ja, det er crazy, det her. Det er crazy. Men 200 kroner, så indtil videre ligger McDonald's her i førerpladsen. Nu bliver challengen så bare, om vi kan få det spist. Folkens, vi er kommet tilbage på Geek, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal spise det her. Altså, fordi det er rent sovs noget af det. Det er basically bare sovs. Der er sindssygt meget sovs her i. Men vi må give det et forsøg mere. Det kan ikke være rigtigt, jo. Hvad foregår der, mand? Jeg tror, vi giver op på det her, fordi det kan man ikke klemme ned. Altså, det er stærkt, og det er ulækkert, og det er ren sovs nærmest. Så får jeg vasket fingre, og så smager vi det her. Vi er tilbage. Prøv se, de har bare givet mig det her. Altså, det er jo ikke en del af burgerne. Det er bare fisk. Nej, men det er kylling. Det er kylling. Det må være fisk. Det er filet og fisk. Jeg får spist så meget jeg kan, og så vender jeg altså tilbage, når vi skal have frokost. For det bliver en klam dag, det her. Turen går nu til Carl's Jr., for klokken er blevet 14.30, og vi skal have noget frokost. Nu må vi altså se, om de kan toppe 200 kroners burger. Det er overhovedet ikke fordi, at jeg er blevet sulten igen endnu. Altså, jeg tror godt, jeg kunne klemme en lille bid mad ned, men oh my god, altså en 200 kroners burger. Det kunne også være fedt, hvis det her kamera kunne stå. Ja, hej. Hvad har det? Jeg laver sådan en lille challenge for at se, hvem der kan lave den dyreste burger af alle drive-ins. Altså, du må gerne bare smide alt muligt i. Det bestemmer du selv. Hvor mange bøffer vil du have i? Jamen, du bestemmer selv. Det er helt op til dig. Okay. Jamen, yes. Du kører bare frem så. Yes, perfekt. Tak for det. Okay, spændende. Hej. 130, det er jo kun burgeren, ikke? Jo, bare en burger. Ja.
Perfekt. Tak for det. Okay, så det blev altså 138. Og den hedder en Monster Burger med 2 ekstra bøffer. Ja. Jo, prøv at se, hvad vi får. Hej. Halløj. Tak for det. Ja, tak lige måde. Alright. Vi har fået den. Så 138 kroner, det er altså ikke en vinder. McDonald's er stadigvæk vinderen med 200 kroner, men lad os se, hvad 138 kroner det får os på Carl's Junior. Det er så ikke Carl's Junior, det er Bilka, men det er fordi, at det ligger ved det samme. Sådan er det. Okay, så det man altså får, det er en burger og nogle servietter. Lad os prøve at se Carl's Junior burgeren, den største de overhovedet kunne lave. Okay, hold nu op. Den er ikke for stor til at have i hænderne. Så her der har vi altså en burger til 138 kroner. Der er 4 kød i. Altså, der er intet salat i. Skal vi prøve at smage den her? Carl's Junior, I får altså pluspoint for at lave en burger, man rent faktisk kan spise. Ja, nu må vi lige prøve det først. Okay, jeg tror i hvert fald, det her er et halvt kilo oksekød. Det er helt sindssygt. Ja, men de kunne godt have gjort den dyrere. Der kunne godt have været salat i. Jeg er faktisk glad for, at de puttede mere dressing i, fordi at hold nu op, mand, McDonald's, den kunne man ikke spise næsten. Men det bliver meget kedeligt med kun kød og ost og bacon. Bacon er egentlig også kød. Okay, jeg er kommet igennem til tredjedelen nu. Jeg begynder at have det ret dårligt. Jeg tror ikke, jeg kan mere. Tag den allersidste her. Alright. Jeg tænker, vi skal tilbage af, men det var Carl's Junior. Ranglisten er McDonald's 200 kroner, Carl's Junior 138. Lad os se, hvad de sidste 3 det bliver. Det er blevet næste dag, og vi skal altså nu over til Burger King, som er det tredje sted her i Kolding. Og vi er altså allieret sammen med Niklas, som er Natasjas lillebror. Hej Niklas. Hej David. Whoop. Halløj. Nå, vi skal altså over til Burger King nu, og så må vi se, om de kan servere os en burger, der er dyrere end 200 kroner. For så vinder de. Eller, de kommer i hvert fald op på førerpladsen. Så vi kører lige til Burger King. Okay, det går nok. Jeg er faktisk i gang med at lave sådan en lille udfordring, hvor jeg prøver at se, hvad for en drive-in i Kolding, der kan give mig den dyreste burger. Ja. Hvis du er frisk på det. Jo, det kan jeg være. Fedt, fedt. Yes, tak for det. Spændende, spændende. Nu bliver det spændende. Ja, hvad vi lige får. Jeg håber, det virker. Systemet, det vil jeg gå lidt i kvart. Nå, okay. Ej, det er ikke så godt. 42 skal jeg være om. Ja. Perfekt. Tak for det. Ja, tak lige måde. 242. De tager point for én burger, Niklas. Ja. Det er spændende. Ja, men det er ret godt, vi har Niklas med, fordi at, jeg plejer ikke lige at kunne spise op. Det er ret store burger, man får. Surprise. Nå, men så sidder vi bare her. Ja, vi sidder her. 10 minutter. Det her, det er simpelthen, hvad vi får tiden til at gå med. Den var der. Tak for det. Den var en kæmpe indpakning. Kæmpe indpakning. Du kan også, man kan også se dit ansigt næsten. Wow, okay. Så er vi kommet udenfor. Udenfor en Burger King. Lad os prøve at smage på den. Er du klar, Nicky? Ja. Der er 2 med. Okay, det skete altså også på McDonald's. Hvad foregår der? Det er 2 bøtter, der er sådan sat sammen. Alright, skal vi prøve at åbne? Er du klar? Okay, der er lige en af hver bøf, der findes i. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er. Men, Så der er kylling, sprød kylling, normal bøf. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad? Så 3 bøffer? Ja, man kan sgu nok ikke, man kan ikke tage hele mundfulden. Skal vi lige smage? Ja, man får virkelig damme fingre også. Ej, det er sindssygt, det her. Nej, det er godt. Mm. Men altså, indtil videre har Burger King vundet, og vi har fået en vanvittig burger. Ja, jeg ved ikke, hvad det er for en ting, jeg er blevet inviteret til. Der er næsten lige stået op, så får jeg bare ved, at jeg skal på Burger King, og så får jeg sådan en her burger. Jeg tror lige, Niklas han spiser op, og så vender vi tilbage, når vi skal på Sunset. God idé, jo. Ja. Så blev klokken altså 15.00, og vi skal have noget frokost, Niklas. Det skal vi. Er klar på det? Så nu skal vi altså på Sunset, og så skal vi se, om vi kan få en endnu dyrere burger end på Burger King. Det bliver sjovt, det her. Hej. Hvad hedder det? Jeg er lige i gang med sådan en konkurrence for at se, hvilken drive-in, der kan give mig det dyreste på deres menu. Det kan jeg sagtens. Yes, fedt. Det er det hele. Lad os prøve at se, hvor dyrt det kan blive. Kan de slå Burger King? Hvis det bare sådan 2.000. Hej. Hej. Så du får en Herford Bernays med ekstra pæs, ekstra bæsemajor, ekstra cheddarost, ekstra bacon og en ekstra bøf i. Fedt. Så skal vi have 139. Ja. Og så synes jeg, jeg har set dig et eller andet sted før. Ja, på YouTube. Ja, det har jeg nok. I lige måde. Så 139. Ja, det er sådan. Kalkulationen, det var 138. 1 krone. 1 krones forskel. Men bernæs, det kan vi lige. Det kan vi. Vi glæder os. Perfekt. Tak for det.
Tak lige måde. Stor pose. 30 sekunders levering. Det gik hurtigt, faktisk. Det er pluspoint i bogen, det der. Ja, det må man sige. Det var jo crazy. Vi har været udenfor. Vi har fået posen her. Vi prøver at åbne op og se, hvad vi har fået. Vi står jo lige foran. Bum. Okay, den kan være sådan en her. Jeg vil sige, Sunset, de går også lidt mere op i, at de er en restaurant. Ja. Og ikke sådan fast food nødvendigvis. Men vi har stadig fået en grande burger her. Tada! Skal jeg smage for her? Mmm. Så skal jeg også lige smage her. Hvad synes du? Den bliver god. Altså stadigvæk en vanvittig pris for én burger. Men det er godt nok meget, man får for penge. Og den kan rent faktisk spises, den her, tror jeg. Jeg tænker, spiser du bare halvdelen, så tager jeg halvdelen til sidst. Ikke det vildeste, men pluspoint for at bruge 30 sekunder på at lave. Altså 30 sekunder. Vi fik den med det samme. Det er en god burger. Den lever ikke op til challengen. Den sidste restaurant, det bliver Lagkagehuset. Det er altså også en drive-in, der er i Kolding. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Nu skal vi lige spise op. Kom så, Niklas. Kom så, Niklas. Woo! Sunset! Ed. Så må du godt gå videre. For jeg står bare her og sovser ind i den her. Folk tænker, hvad vi står og laver. Vi er nu kommet frem til Lagkagehuset. Direkte over fra Sunset af, og jeg aner ikke, hvad man kan få her. Altså, jeg tror ikke engang, man kan få burger. Det tror jeg virkelig ikke, man kan. Men nu prøver vi, Niklas. Er du klar på det? Yes. Velkommen til Lagkagehuset. Det går lige der, ikke? Ja, det er i orden. Men spørgsmålet er, om de kan lave custom ting. Det ved jeg ikke, om de kan. Hej, hvad hedder det? Jeg er i gang med at lave sådan en lille konkurrence med alle drive-ins. Med hvem der kan give mig den dyreste ting. Skal det være noget, du kan få med nu her? Det må det gerne være, ja. Fordi ellers, altså, de kan jo bestille sådan nogle kæmpe store lavkager til færre personer, og det kan godt blive rigtig dyrt. Men det okay, det er måske det, lidt... Nej, det må gerne være noget, man kan få med nu. Du kan lige gå frem, så kan jeg lige overveje. Så har jeg yes, det er helt i orden. De går rundt og snakker derinde. Det tror jeg ikke, de har fået før. Jeg tror, vi får en jordbærtært. Tror du ikke? Jo, så en jordbærtært med 5 kilo fløde. Tak for det. Boom. Ja, vi holder lige prisen hemmelig her, fordi den her pris, den kommer nok en lille smule bag på jer. Niklas, vi står lige nu foran Lagkagehuset, og vi får en lagkage. Der er vi. Er I klar til at høre prisen? Nej, I skal lige se den først. Vi kommer ikke til at spise hele den her nu. Vi tager den med hjem til nat. Er ikke det, vi gør? Det er nok en god idé. Den ser sindssygt god ud, den her. Det er ikke en burger. Eller det er hvordan man vælger at se på det. Men det er det dyreste, man kan få på Lagkagehuset. 137,5 blev det. Vi kommer tilbage. Lad os prøve at smage på det. Er du klar? Ja. Okay, jeg er god. Men vi har altså også en vinder. I kan se, hvem der har haft hvilke priser herude siden. Og Burger King, de er officielt kongen af de dyreste burgere. Tak fordi I så med i hvert fald. Smid et kæmpe like, hvis I godt kunne lide den her video. Husk at subscribe, og vi ses i næste video. Hej!